Ja, du må godt begynde. Han må ikke begynde. Hvad? Færdig. 0 rigtige. Bøj. Så langt til vej med Inger. Færdig. 0 rigtige. Du skal tage dem ned igen. Valdemar, skal du have en stol? Jeg kan ikke noget for mig. Jeg kan heller ikke se noget. Sådan. Ja. Hallo. Stille og roligt, Valdemar. Det kan være, det ikke holder med. Hvor skal den være? Der. Der eller? Sådan. Er du færdig? Hvor er den anden? Der er ikke flere. Er der ikke? Nå. Er du færdig? Ja. 0 rigtige. Nej, ikke noget rigtigt. Valdemar, du er ikke med mere. Jo, Du står foran, du må det ikke. men jeg kiggede ikke på dem. Bare jeg kiggede ikke på dem. Er du færdig? Godt. 2 rigtige. Jo! Hvad var det med nu, jo? Jo! Nu er der lejtmændene. Færdig? 1 rigtig. Jeg tror, det er min. Jeg tror, det er den. Jeg tror, det er en vinde. Der. Er du færdig? 1 rigtig. Så skal du tage den ned. Du skal tage den ned. Anders, stop med det en måde. Det var rigtigt. Det var rigtigt med mig. Vi skal... Er du færdig? 1 rigtig. Ned med dem. Er du færdig? 2 rigtige. Ned med dem. Frøj. Ned med dem. Nu ved jeg det. Nu ved jeg det. Jeg ved det. Jeg ved det. Er du færdig? 0 rigtige. Der var kun 2, så... Rigtigt. Jeg tror, jeg ved det nu. Er du færdig? 0 rigtige. Hvad? Høj på solsalat. Ja, jeg er færdig. 2 rigtige. Jeg ved det. Ned med dem, Johannes. Jeg ved det. Jeg tror nok, jeg ved det. Nu ved jeg det. Nu ved jeg det. Nu ved jeg. Nu ved jeg. Nu jeg ved jeg. Nu jeg ved jeg. Færdig? Ja. 1 rigtig. Hey, hvorfor valgte den, far? Er du færdig? Ja. 1 rigtig. Stop!
jeg godt lide den ned. Nej, nu tager den ned, Frederik. Jeg er færdig. 2 rigtige. Nu stop! Jeg bliver ved med at få 2 rigtige. Far, du må ikke snyde. Ja, Snyder du mig? Er du færdig? 0 rigtige. Ned med dem. Valdemar, hold op med det. jeg ved, jeg er faktisk. Jeg tror, Færdig? 2 rigtige. Rigtige. ja, jeg ved. Rigtige. En rigtig. Ned. Nul rigtig. Jeg er efter ballen. Der er rigtig meget. Far, var det ikke her? Okay. 0 rigtigt.